Hej alle sammen og velkommen til min kanal. Mit navn er Naja Gamepin, og jeg er 12, og jeg er faktisk 10 år gammel. Jeg er 11 år gammel, og jeg har virkelig glædet mig til at lave den her video, fordi at, vi kommer jo nu til at hygge os nu. Vi kommer til at hygge os. Og i dag, der skal vi vise mit værelse. Jeg skal lave en roomtour af mit værelse. Så nyd videoen. Og jeg kan love jer for, at det bliver luksus. Det bliver virkelig luksus, kan jeg love jer for. Det her, det bliver en luksusdag, kan jeg love jer for. Jeg har prøvet at være det er jo det, ellers jeg gerne vil vise af mit værelse.